Okay, hvad så alle sammen derude? Jeg håber selvfølgelig, at I har en god dag derude alle sammen. Det er fredag i dag, som I nok ved. Ja, det ved de fleste, når der er fredag. Og det betyder, at der er weekend i morgen. Og til dem af jer, som der bor i Nordjylland faktisk, som jeg gør, jeg bor i Nordjylland, så er der jo også vinterferie, i hvert fald for nogle af jer. Måske, ja, det har de fleste, der er vinterferie her i uge 8. Så det er lige en uges ferie, hvor der rigtig skal games noget farming simulator, kunne jeg forestille mig i hvert fald. Jeg glemte selvfølgelig lige helt at lige starte den her video ud som sådan rigtigt. Det er selvfølgelig TheDanishPotato.dk, og vi er tilbage i det her Farming Simulator 2017, som altid, eller som vi faktisk spiller hver dag. Så til dem af jer, som ikke har subscribet til kanalen, I må meget gerne gøre det, fordi at der vil være en masse nye ting her på kanalen og sådan nogle ting. Ja, sådan nogle ting og sådan nogle ting og sådan nogle ting. Men jeg ved simpelthen ikke, jeg kunne simpelthen ikke komme på, hvad vi lige skulle lave i dag. Fordi det jeg simpelthen laver, eller det jeg simpelthen gør, det er simpelthen at vente. Jeg venter simpelthen på, at der kommer noget regnvejr. Simpelthen, det er sådan set det, jeg lige har gjort det sidste stykke tid her. Men ja, jeg tror lige, jeg køber en traktor lige for sjov, fordi faktisk så ledte jeg efter en vejrudsigt, så man kan se vejret. Men det eneste sted, hvor du kan se vejret faktisk, er oppe deroppe, hvor der solen er. Der kommer sådan nogle tegn, og så skulle ja, det skulle vises deroppe, hvornår der bliver regnvejr og sådan nogle ting. Og faktisk så skulle vi da have, jeg håber snart, der kommer noget regn. For det jeg simpelthen vil vise er det her nye tire dirt og det der hedder ground response. Og det betyder simpelthen, at man kan synke ned i jorden. Man kan simpelthen sidde fast i. Og det synes jeg, det er lidt specielt. I kan se her, med de her nye mods til PlayStation 4, så kan I se, at det er altså noget mere realistisk her faktisk. Yes, får se. I kan se, det er alt de jord, der kommer op her bagved. Og det er simpelthen fordi, at det er det nye tire dirt mod, den gør. Det er simpelthen at lave spillet mere realistisk. Og I kan også se det der, jeg har snakket om det et par gange, at hvis man kører herinde, så sletter den simpelthen alle de her afgrøder. Og det er det, der hedder Crop Destruction Mod. Så det er også lidt mere virkeligt, for i virkeligheden, hvis du kører ind igennem en majsmark, så bliver majsene jo trumlet ned, som I kan se. Så det er også lidt mere, det er faktisk lidt mere virkeligt det hele her, vil jeg sige. Og jeg synes også, at det giver en meget god identifikation af, hvad det hele det går ud på faktisk, vil jeg sige. Så det er jo sådan rimelig specielt, i hvert fald, tænker jeg. Men ja, det kan godt være, at den her video, den bliver lidt random, men sådan det er jo. Men i hvert fald så er det, jeg viser det her med det her tire dirt her. Og så venter jeg simpelthen bare på, at det bliver noget dårligt vejr. Og det kan simpelthen ikke gå for hurtigt, fordi jeg vil bare have, der skal bare regn og torden og lyn eller det hele, fordi at så vi kan se, om man egentlig kan synke ned i jorden i det her spil. Det har jeg set nogle andre gøre på YouTube, og det kunne jeg nemlig også godt tænke mig lige at prøve i hvert fald. Det kunne være super, super fedt, hvis det skete, men det gør det jo nok ikke, kunne jeg forestille mig. Så vi venter stadigvæk, og der er gået, jeg har faktisk ventet en 5, 6, 7 dage i spillet her. Så ja, måske går der en måned, før vi får noget regnvejr. Det er typisk, så vi venter bare på regnvejr. Og nu kan I se, at jeg vil faktisk lige prøve at se, om jeg kan gøre noget. Jeg vil lige købe en misk her. Misk. Playsable. Er det playsable? Yes, jeg skal have sådan en her simpelthen. Den skal stå hernede ved kørerne. Jeg skal lige højtryksrense noget. Whoop. Lad os lige komme hernede til kørerne. Min traktor, den er nemlig lidt beskidt. Så der skal vaskes. Det synes jeg i hvert fald, der skal. Jeg skal sgu vaske. Skal der. Yep. Der står lige her simpelthen. Lad os lige få fyret op i maskineriet. Er det bare at tage den her? Hvordan gør man det? Sådan der. Nu vasker vi simpelthen maskinen. Og jeg tror det er, kan man ikke vaske dækken eller hvad? Man kan åbenbart ikke vaske sin dæk. Gør de overhovedet ren?
Ja, de gør. Det gør de godt nok. Okay. Så hvis man bare står og simpelthen bare sprøjter det her vand på herude i fronten, eller herude foran på traktoren, så bliver den faktisk ren over det hele. I kan se, det her dæk, det er rent nu. Herover der er den også 100% ren. Så det bliver faktisk ren over det hele. Mærkeligt. Det er lidt mærkeligt. Ja, så man har ikke engang... Man behøver ikke engang at køre op og ned, og så simpelthen bare vaske den over det hele. Det gør man ikke. Man kan bare vaske den her lille del her bagpå, simpelthen sådan her. Og så bliver den simpelthen ren. Wow. Det er sådan rimelig vildt, vil jeg sige. Det synes jeg, det er rimelig specielt, at det simpelthen bare sådan, det gør. Men nu kører vi lige ud i marken igen, for at se, om vi kan gøre den lidt mere beskidt. Simpelthen. Så lad os da lige gøre det. Hvornår kommer de regnvejr? Jeg ved simpelthen ikke. Det er typisk. Det regnvejr, det kommer aldrig. Solen lidt skinner bare. Jeg tror, at vi kommer til at vente i mange år, før der overhovedet nogensinde kommer tæt på regnvejr. Kan du forestille mig? Det er godt nok utroligt, at der ikke sker noget snart. Yeah, you know what it is, baby, yeah, back in yellow. Okay, den her video, den bliver sygt random, man. Jeg ved, det må være, er lidt irriterende. I kan lige kommentere ned i kommentarfeltet, om det synes, det er nederen, at jeg er så random min video, eller om I synes, at det faktisk er fedt. Det kan I lige kommentere ned i kommentarfeltet, det ville være super fedt, hvis I gad det i hvert fald. Men lad os nu bare komme i gang med at få det regnvejr simpelthen. Det er da utroligt, at der ikke snart sker noget. Det er godt ikke utroligt, at det ikke snart går i gang med at regne. Typisk. Drifting. Nå, men jeg drifter lige lidt i min Ford Mustang. Drifting. Wow, det går hurtigt nu. 163 i timen. Nu crasher vi. I'm dead, motherfucker. This is me, motherfucker. Okay, det er ikke sådan, det lyder det så snart. Vi lader os lige prøve at se, om vi kan gøre det her faktisk. Laver lige en burner til med den lille brændert herude på asfalten. Wow. Lad os lige prøve at lave den her. Oh my Jesus. Okay, I kan se solen, den skinner stadigvæk op på det der skilt deroppe. Der bliver simpelthen aldrig regnvejr i det her spil. Og hvis man lader den stå, så ved man jo aldrig, hvornår den regnvejr. Så mister du det nok, højst sandsynligt, kunne jeg forestille mig. Det er ikke nemt at være farmer i Farm Simulator. Nej. Nå, men i hvert fald, så tror jeg bare, at det bliver det her for dagens episode, drenge og piger. Jeg håber, I kunne lide det. Håber, I var glade for at se med. Så husk at give den her video en thumbs up, altså en like. Det kunne være super fedt, hvis vi fik en halv like på den her video. Det kunne jeg rigtig godt lide. Ellers så vil jeg sige tak, fordi I så med. Det her er selvfølgelig danespotato.dk. Husk at abonnere eller subscribe på kanalen.
Som jeg sagde i starten af videoen, så er den her video lidt random, men det vil det ikke være fremover faktisk. Så tak fordi I så med derude. Vi ses i næste episode, som selvfølgelig kommer op i morgen. Ellers så bare det. Ha' med en farewell.